Oscar kigger fuglemand, Oscar kigger fuglemand. Hej. Det er episode 2 af Oscar kigger fuglemand, kigge. Og det her, det er simpelthen... Altså, kan jeg huske sidste episode, hvor jeg fandt den der hare? Det gjorde mig simpelthen så glad, at det ikke fatter det. Altså, jeg har bare haft et smink på læben siden. Jeg ved dog ikke, hvor den her hare er blevet af. Den løb bare lidt væk, da jeg fandt den, fordi den blev bange. Det er så farligt. Nej, den er nok bare bange, fordi jeg er en menneske. Men jeg vil også gerne finde en hjort, men jeg er faktisk lidt bange for, at hjorte, jeg ved ikke, om de er lidt farlige måske. Det kan godt være. Hvad hvis det er en 17 meter høj kronhjort? Så er det jo, der er en anden form for skov her. Der er en indhuling her i skoven. Okay, wait a minute, I'll be right back. I'll be right back. Sådan der, folkens, så er vi back in business. Jeg kan love jer for, at det bliver en vild episode, det her. Jeg kan bare mærke, at jeg finder en eller anden vild abe eller et eller andet. Og det kan heller ikke, hvis jeg finder mig selv. Jeg kan høre en eller anden ting. Wow. Hvad det hedder? Græshopper eller en forkylling eller hvad det er. Jeg kan i hvert fald høre et eller andet. Det er som om der ikke er så mange fugle her i dag, som slet ikke er optaget samme dag som episode 1. 2 sommerfugle. Wow, sommerfugle, de er virkelig bare sommer og fugle. Der er en eller anden form for... herhenne, og jeg tænker, at jeg vil tjekke det ud. Men der er ret mange sommerfugle med at sige i forhold til, at det ikke er sommer, eftersom det jo er september. Oh my god. Jeg har fundet en eller anden metalpind. Det må være et tegn på civilisation. Jeg hørte faktisk noget i buskene her. Jeg håber bare på, at det ikke er en vildfaren menneske, der er blevet til en kannibal. Hallo? Jeg ved ikke, hvad den her metalpind laver her, men jeg kunne i hvert fald rykke den en lille smule. Og jeg tænker, at hvis nu der er en kannibal, der er inde i busken her, så gider jeg ikke lige at sidde tæt på, hvis I kan forstå mig. Det er jo på en måde at fedt, hvis det bare var en eller anden løve. Wow. Der er endnu en metalpind. Og endnu en metal. Jeg går nok rundt i stemmen med at lave den her hals. Eller what? Og ondt i halsen af at lave den her stemme. Eller, jamen det var min normale stemme. Der er særlig mange metalpinde.
Det kan vi godt blive enige om, tror jeg, selvom I ikke kan se noget. Der faktisk er nogle herinde, det kunne faktisk godt lidt være. Og det er bare nogle fugle. Og der er sommerfugle igen. Det er altså ikke sommerfugle, for det her, det må jeg så undskylde. Det kan man ikke kede af det, for at være ærlig. Kan man ikke kede af for at være ærlig. Jeg tror, der er flere sommerfugle. Jeg tror, hold måle, der er sommerfugle igen. Hold måle. Altså, er der noget signal herude, eller hvad? Jeg kan se det. Okay, der er faktisk fuldstændig fint signal. Og 80 mere minutter med den tilbage til episoden. Jeg tror også, at jeg prøver at gå hen i det her hjørne. Se om der er noget. Der er sådan lidt en slags lille hyggelig skov herinde. Det er ikke skov mere, bare en væg af træer, hvis I forstår, hvad jeg mener. En fugl! Det er altså meget svært at følge med den her kikkert, jeg har. Det er stadig sponsoreret af supercoolkickert.com. Så gå ind og bruge alle jeres penge på det. Hvis jeg ikke har nogen penge, så må jeg gerne begå et bankrøveri. Jeg var lige ved at falde i noget jord. Det her jord herhen, det er slet ikke. Det ser ikke så. Kan jeg gå hen på den anden side af det her? Og håber på, at der ikke kommer en kannibal og angriber mig. Så ser vi, hvad der er på den anden side. Kommer nok ikke til at tro, når jeg ser det her. Men der er faktisk mere mark. Jeg tror bare, vi går lidt tilbage igen her. Der var lige en eller anden slags zombie-vips, der fløj helt hen til mig og sagde, nu skal du dø. Det er måske min sidste episode der, folkens. En sommerfugl. Jeg tror ikke, den er efter mig længere, den der. Men den så godt nok uhyggelig ud. Den er i hvert fald på størrelse med min tommelfingernegl. Jeg var døden nær der. Jeg var døden nær. Jeg valgte meget godt lige bare at gå ud på de her marker. Altså det er bare... Der var lige en super zombie, super sej isbjørn. Nej, det var det ikke. Jeg kan faktisk godt lide at... fugl! Det var rent faktisk nogle fugle af en nævnværdig størrelse. Wow! Det må jeg sørge med at sige. Det er altså ikke så tit, man ser sådan nogen her. Sådan en mark her. Det må jeg lige hilse at sige. Jeg tror, at der er en anden hule her. Det lyder som om, der er nogle bæver, der bor derinde. Den tør jeg ikke at disturbe. Okay, så det var simpelthen alt for den her episode, folkens. Jeg vil gerne leve det lidt længere, men folk kalder på mig. Så jeg var død nær 2 gange i den her episode, eller halvanden, fordi den anden gang var faktisk lidt for sjov.